Gudenåen er Danmarks længste å. Men den er meget mere end det. Åen opstod under den sidste istid for 15.000 år siden. Og generation efter generation har den spillet en afgørende rolle for udvikling af samfund og industri. Som fiskemand, transportvej og energikilde har åen været udgangspunkt for civilisation, ikke omvendt. Den har altid været her, og den vil altid være her. Ved Gudenåen er kulturen og historien ikke kun noget, man ser og hører. Det er noget, man mærker. Åen, skovene, søerne, pramdragerstien, klostrene, bakkerne og byerne emmer af det. Gudenåen er ikke en turistattraktion. Gudenåen er en fornemmelse, en stemning, et åndehul. Gudenåen er fantastisk og varieret natur, spændende byer, inspirerende kultur og unik historie. Lige midt i det hele. Til at komme til, til færdes på, færdes ved, om, i og omkring for alle. Gudenåen er en pause. Fra hektisk dagligdag, fra færdigpakkede ferier og tomme underholdningskalorier. Gudenåen er en ramme om ferie, aktiviteter og oplevelser, I skaber sammen. For ved Gudenåen er der tid. Tid til hinanden, tid til at være sammen og tid til at trække vejret. Gudenåen er yours to explore.